Bedlight fra MyLight lyser diskret op der, hvor du har brug for det. Når du har brug for det. Stå op om natten uden at genere andre. En diskret belysning viser dig vej igennem værelset. Ingen famlen i mørket efter stikkontakten. Bedlight tænder kun i mørke og slukker af sig selv efter den ønskede tid, som du indstiller. Står dit barn ud af sengen om natten, vil Bedlight automatisk tænde og give barnet tryghed. Lad Bedlight guide dig overalt i hjemmet. Løsningen fungerer også i dit garderobeskab, køkken, badeværelse eller hvor du ellers må have brug for ekstra lys. Det er kun fantasien, der sætter grænser. MyLight findes her i butikken.